Velkommen til Synshandicappedes teknik, hjælp og anmeldelser. I denne her optagelse vil jeg vise dig den smarte feature tryk på bagsiden. Tryk på bagsiden er jo en indstillingsfeature, som faktisk udkom helt tilbage i efteråret 2020 med iOS 14. Vi finder den så også kun på iPhone-modeller. Jeg mener, det er fra iPhone 10 eller 10S og opad. Men pointen ligger i, at når du laver et dobbelttryk eller tre dobbelttryk, så udfører den forskellige handlinger, hvor man der kan gøre smarte ting. Hvis vi starter med åbne indstillinger. Indstillinger. Handlinger til indstillinger. Indstillinger. Så skal vi ind i indstillinger. Så skal vi finde tilgængelighed. Tilgængelighed. Knap. Når vi står på tilgængelighed, så dobbelttrykker vi her. Med tilgængelighedsfunktioner kan du tilpasse din iPhone til dine individuelle behov. Når vi så er inde i tilgængeligheden, så skal vi finde funktionen berøring. Syn, overskrift, fysik og motorik, overskrift, berøring, knap. Den har vi her, så her dobbelt trykker vi. Assistive touch, fra, knap. Hvis vi flytter voiceovers fokus helt ned i bunden af skærmen, så vil vi få en information omkring det her dobbelttryk, eller undskyld, tryk på bagsiden. Tryk to eller tre gange på bagsiden af din iPhone for at udføre handlinger hurtigt. Så her får vi faktisk at vide, hvad det er. Det er egentlig bare, at der udføres handlinger hurtigt. Hvis vi lige flytter voiceovers fokus en gang mod venstre. Tryk på bagsiden. Til knap. Så hører vi her, tryk på bagsiden. Det er egentlig, fordi den her funktion ligger nede i bunden, hvor vi så får en info om det. Så her dobbelttrykker vi for at komme ind. Tryk to gange. Åben musik. Knap. Og så kan I høre her, at når jeg dobbelttapper bagpå, så vil jeg åbne min musik-app, som er herinde, hvor Apple Music ligger. Tryk tre gange. Sluk stue. Og når jeg trykker tre gange, så vil det slukke lyset i min stue. Det er egentlig mest af det, når jeg går i seng for natten, så er det lidt rart, at det slukker derinde. Jeg kan selvfølgelig også lave en genvej, så at man kan se andre funktioner herinde. Det, som man også kan have, det er ligesom, hvis vi nu tager den her. Tryk to gange. Åben musik. Knap. Tryk to gange. Så vil den tryk på bagsiden. Knappen tilbage. Start med at tryk to gange. Overskrift. Her en overskrift. Tryk to gange. Ind. Så man vælger, at det ikke skal være noget. Tilgængelighedsgenvej. Og så kommer der her i nogle tilgængelighedsgenveje. Vi kan lige starte med at høre dem først. System. Overskrift. De første vil være nogle systemgenveje. Lad os lige høre de første. Appskifter. Hjem. Inden for rækkevidde. Kontrolcenter. Lydløs. Lydstyrke ned. Lydstyrke op. Lås gen. Notifikationscenter. Ryst. Siri. Skærmbillede. Spotlight. Tilgængelighed. Overskrift. Assistiv tilgængelighed. Så hører vi, at vi kan lave nogle forskellige valgmuligheder, som eksempelvis inden for rækkevidde, åbne kontrolcenteret hurtigt osv. Her kommer der så nogle tilgængelighedsgenveje, vi kan udføre. Assistiv touch. Forstørrelsesglas. Klassisk inverter. Læs skærm op. Registrering af personer. Smart inverter. Voiceover. Zoom. Rolige bevægelser. Overskrift. Og her kommer så nogle rullebevægelser, vi kan vælge mellem. Rul ned. Rul op. Genvej. Overskrift. Og det er jo ligesom egentlig de her standard nogen. Men så hører vi her, at der er en overskrift, der hedder genvej. Og det er alle de her genveje, du har oprettet i appen. Genveje, som kan hentes i App Store. Afbryd VPN-forbindelse. Afspil Apple Vis podcast. Besked til Ibermys. Gå til hat-trick. Hej, Google. Min Ibermys. Nyheds Superpik. OK, Google. Opret VPN-forbindelse. Ring efter hjælp. Sluk stue. Sundhæs. Søg på YouTube. Åbn hjem. Åbn Disney Plus på Apple TV. Åbn Finder. Åbn Google Assistant. Åbn Minder Adler. Åbn Kalender. Åbn Mail. Åbn Kalender. Og så kan vi eksempelvis se her, at man kan, jeg har lavet genveje til at åbne apps, og det betyder faktisk her i appen genveje, at jeg vil kunne åbne andre apps. Åbn Mail. Så eksempelvis at åbne mail. Åbn Messenger. Messenger. Åbn Noter. Åbn privat mailindbakke. Åbn Safari. Vi kan eksempelvis Open Source. Prøv at tage den her Open Source og vælge den. Valgt Open Source. Og så lige ud. Tryk to gange. Open Source. Knap. Så kan vi sådan ligesom se, nu har vi den her funktion valgt, at når jeg dobbelttrykker, altså med en finger bag på min iPhone, som jeg gør nu her to gange. 1, 2. Open Source. Overskrift. Source. Lukker afspiller nu. Knap. Så åbnede jeg Sonos, og her kan I høre, at vi er i en luk afspiller. Lad os lige prøve at gå tilbage.
23.22. Det er ikke, vi prøver bare lige at blive. Indstartklæm. Handlinger tilgængelige. Appskifter. Indstillinger. Aktiv. Okay. Indstillinger. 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 Tryk 3 gange. Sluk stue. Tryk 2 gange. Åbn Sonos. Her hører vi, at det er Sonos. Vi kan bare gå ind. Tryk 3 gange. Sluk stue. Knap. Den her. Tryk 3 gange. Ind. Og vælge. Tilgængelighedssystem. Over. Appskifter. Hjem. At det er at gå hjem. Valgt. Hjem. Prøv at gå ud. Tryk 3 gange. Hjem. Knap. Når nu trykker 3 gange bagpå, så vil det svare til, at jeg swiper op eller trykker på hjem-knappen på de lidt ældre iPhones. Så lad os prøve at trykke 3 gange bagpå. 1, 2, 3. Og her gik jeg ud af appen. Og det er egentlig den her smarte funktion, tryk på bagsiden. Egentlig kunne man godt have kaldt den tryk på bagsiden af din iPhone. Men det er en utrolig smart feature, og man kan selv præinstallere den på mange måder i forhold, eller ikke undskyld præinstallere, men installere i forhold til de her genveje, som jeg synes gør det uhyrligt smart herinde. Håber, du kunne lide dette tip. Smid gerne et like, hvis det er tilfældet, og abonner også gerne på YouTube-kanalen. Det vil vi blive meget glade for. Hæng på, til vi ses i næste optagelse. Peace.